Du lytter til Rundt om landets ungdomsskoler. En podcast, hvor vi ringer rundt til landets ungdomsskoler og bliver lidt klogere på, hvem de er og hvad de laver. Det er Michael Jambugt Ungdomsskole. Det er Morten fra Ungdomsskoleforeningen. Hej Morten, velkommen til. Hej Michael. Jeg har jo fået lov til at ringe helt op til dig for at høre lidt om, hvad I går og laver op i Jammerbugt. Ja, men det er dejligt, at du lige får ringe op i det nordjyske her, op i naturområdet heroppe i Jammerbugten. Så. Jeg var lige inde og tjekke på kortet, for lige min geografi i området er ikke helt så stærk. Jeg var engang i Hanstholm på den alder, hvor man gik i ungdomsskolen, kan jeg huske. Ja. Men som jeg kan se det, så støder I op til, er det 5 kommuner eller sådan noget? Ja, selve kommunens ligger placeringsmæssigt, kan man sige, lidt imellem Skagerrak og Limfjorden. Og så har vi jo rigtig mange naboer. Vi har Thisted, Brønderslev, vi har Aalborg, vi har Hjørring og vi har Vesthimmerland som naboer. Så vi ligger lige i smørhul der i naturperlen deroppe i Jammerbugt. Og pænt meget vand til begge sider? Jamen det har vi. Vi har knap 100 kilometer kystlinje, som er fordelt sådan rimelig ligeligt. Sådan nogle er 50 og nogle er 40. Altså hvor de 50, det er det område, som de fleste nok kender som blokhusområdet deroppe. Den vej ned, og så resten det er Limfjorden, der går inden for Gøl og så ud til Ejland derude, dæmningen derude. Ja. Så vi har rigtig meget kystlinje oppe også, som vi bruger aktivt. Og der så jeg også, hvis vi lige skal kigge på det, at I jo var en af de ungdomsskoler, den første jeg har set, som simpelthen tilbyder et hold, hvor man kan finde rav. Ja, ja det er jo noget, der opstår her. Fordi vi har, når vi er på skolebesøg ude på skolerne, så har vi altid en dialog med de unge, lidt i, hvad virker. Hvad er de glade for? Hvad synes de faktisk, at der ikke virker? Altså det der med hele tiden at have den her unge inddragelse, hvor jeg siger, vi vil jo gerne skabe noget sammen med de unge derude. Ja. Og så kom der et forslag omkring ravjagt, og jeg må nok erkende, der var ikke mange i ungdomsskolen, der lige havde set det komme. Nej. Men vi tog en selvfølgelig på os i samarbejde med nogle af de unge, der foreslog det, og viste det jo faktisk en rigtig stor succes. Mange unge deltog. Mange unge havde en rigtig god aften, som sluttede af med noget hygge, hvor forældrene de kom, og selvfølgelig høste lidt af det, de også har fundet derude. Vi laver noget mad fra naturen derude, og det var ikke voldsomt meget rav, der blev fundet på den første tur, vi havde. Men vi skulle jo også ligesom blive stærkere inden for det felt. Mm-hmm. Men det er noget, vi har sat på programmet igen, fordi de unge, de ønsker det. Yeah. Men det er nogle gange spændende, at det vi ikke lige selv har set komme. Det kommer fra de unge, og det er jo fantastisk i det her arbejde. Det er jo samtidig dem, der ved, hvad de gerne vil. Det er jo det. Så. Ja. Michael, jeg skal lige prøve at finde ud af, hvad du egentlig er for en. Jamen, hvad jeg er for en? Jeg har arbejdet i ungdomsskoleverdenen i 16 år. Jeg har en baggrund som tømrer og lærer, og har været inde omkring Dronnelund, før kommunesammenlægningen, Dronnelund Ungdomsskole, ja. Brønderslev Ungdomsskole, Vesthimmerlands Ungdomsskole, Unge Aalborg, og så har jeg haft et break, hvor jeg var ude som uddannelsesleder på Tech College i Aalborg. Og nu her til januar, det er jo snart, så har jeg været i Jammerbugt i 5 år. Ja. Det er sådan lidt om min baggrund for at komme ind i den her ungdomsskoleverden. Så jeg synes, jeg har været der længe, men jeg synes, det har været nogle rigtig gode år, fordi jeg synes, at være i ungdomsskolen, det tror jeg også mange af mine kollegaer derude tænker, det er jo det rigtige sted, hvis man vil gøre en forskel sammen med de unge. Ja, og så har du også en uddannelse som tømrer i forvejen. Det har jeg set et par enkelte steder. Det kan faktisk tilføre noget ekstra, også i forhold til det, man ville kalde praksislæring ude i folkeskolen, men det at koble tingene. Ja, og det er en gang imellem, så synes jeg også, det kan netop en force i det her, fordi jeg har også et gammelt netværk, selvom det er nogle år tilbage i det regi, og vores friluftkoordinator, han har også en baggrund, før han blev uddannet friluftprofil og for Norge af, som snedker. Og tit, når vi snakker om det her med, hvordan kan vi nå nogle af de unge op hos os, som vi har svært ved at nå i den almindelige faglighed, så bringer vi det simpelthen ind i samarbejde med, det kan være UU, og det kan være FGU, og andre, som har en interesse i det, til de værkstedsfaciliteter, vi har. Vi er så heldige at have, vil jeg sige, i ungdomsskolen. Så vi sætter det i spil, at vi gerne vil have det her praksisfagligheder ind i vores ungdomsskole. Og vi kan også se, at der er også skoler,
der efterspørger det i de samarbejdsfelter, vi har. Vi laver rigtig meget ude på folkeskolerne i kommunen, ja. Og noget af det, som vi har også nogle projekter, hvor vi er ude og tage de unge ud i en længerevarende periode for ligesom at booste dem til at komme tilbage i den træthed, de har. Og der har skolerne, især de større skoler, efterspurgt, om vi kunne tilbyde noget, hvor at vi har et praksisspor i de forløb, de har. Så kan man sige, at det er stadigvæk den samme varighed af sådan 6 ugers forløb, men vi er simpelthen det, der bliver sat i spil. Og det er noget, vi arbejder med. Det vil vi arbejde med i nogle måneder, og vi er ikke i mål endnu. Men vi håber lidt på i forhold til det kommende skoleår, altså i de 23 frem efter, at vi kan tilbyde noget til skolerne. Jeg har lige talt med Rasmus inden fra Aalborg, og han fortalte jo, at de også havde arbejdet med de her kurser, men de havde taget det lidt et skridt videre, sådan at de faktisk havde fået commitment fra skolerne. Den anden var jo også, at de skulle smide nogle timer ind, sådan at de faktisk synes, de fik noget mere ud af forløbene, så det kunne være, at det var en idé at lige lytte til nogle af de erfaringer, de havde i hvert fald. Det lød som en rigtig god idé. Og så sagde han noget andet, nemlig nu, hvor vi var i valgkamp, at der blev efterlyst en hel masse tiltag for de her unge, som mistrives og sådan noget, og han var faktisk sikker på, at mange af svarene kunne man finde i ungdomsskolen. Jamen det tror jeg også, vi kan, netop fordi, at vi er en anden opgave løser ind i det her, og i forhold til det her med mistrivelse, det her i 1. januar i år, der startede vi et nyt projekt op hos os, der gik på, at mange af de unge, som ikke kunne komme tilbage i skole af mange forskellige årsager, og det er jo ofte, de får prædikat i skoleværing på sig, og det kan jo selvfølgelig have mange gode årsager til det, og negative årsager. Men det har vi startet op med 1. januar med 2 fuldtidsmedarbejdere, som vi har fået en budgetbevilling på. Og vi kan se, jeg tror faktisk, det gik ikke en måned, måske, så har vi fyldt. Vi har heldigvis fået en nummering, der hedder 6 unge til 2 voksne, 2 lærere. Ja. Og jeg er da sikker på også, at det kommer til at blive udvidet, det projekt. Fordi at vi ved jo alle sammen, der er også noget økonomi i det, og den er jo positivt set fra en forvaltningsside. Men de kan også se, at de bliver rykket godt og grundigt, og planen her hos os, det er, at det er ikke et permanent sted. Det er et sted, hvor de ender og bliver ligesom måske lidt op og blive klogere på, hvad de kan og hvad de vil, og hvad de har mulighed for i vores uddannelsessystem. Ja. Og det går faktisk rigtig godt. Altså, det er jo sådan nogle projekter, vi gerne vil inspirere andre til at gå i gang med og lytte til. Men så sagde du også, at man skulle prøve at række ud, og når vi nu lige kiggede på nogle af de hold, I havde, nu havde Ravjagt, så faldt jeg også over et andet hold. Jeg fandt faktisk over nogle stykker, men blandt andet så har I dødsmetal yoga. Ja, igen nogle unge, som kommer ind med det her, hvor vi tænker, den har vi heller ikke set komme. Men vi har så fundet ud af, at det er åbenbart ret hot ude i yogaverdenen at lave dødsmetal yoga. Og det er jo, som det siger, det er de her yogaøvelser til ret rå musik. Vi har en yogainstruktør i forvejen op hos os, som varetager det her. Og det fanger. Jeg ved ikke, om det er begrebet dødsmetal yoga, der fanger, eller om det er simpelthen det der sammenspænd imellem de der klassiske yogaøvelser og så den rå musik, og så skabe rammen for det, så det ikke er i det. Det skal jo ikke være i det hvidkalke klasselokale. Det skal være noget, der oser noget. Og det er sådan set også det der med at lave læringsrummet til det, som det også er inde i det her. Så jo. Hvilke typer får det så ud af busken? Altså er det sådan dødsmetal-typer, der lige pludselig begynder at gå til yoga? Nej, altså der er ikke de her. Altså det er selvfølgelig lidt karikeret, de langhårede drenge med de røde vester. Nej, det er simpelthen en blandet skare, som synes det her det virker interessant. Nogen har måske en relation til yoga, og så tænker ja, det er jo nyt det her, fordi mange af de her unge, vi har, hvis de skal have noget måske lidt ekstraordinært eller noget anderledes, så skal de ofte tage ind til Aalborg for at få det. Og derfor forsøger vi også sammen. Vi er jo så heldige, at Jammerbugt Kommune placeringsmæssigt leje, vi ligger faktisk på top 20 i forhold til tilbageflytningsraten
Altså det er jo noget, vi også er med til at understøtte som ungdomsskole. Det vi tit taler om, når vi sidder her, når vi laver den nye ungepolitik, der skal afleveres her den 4. sammen med skoler og det politiske, og vores ungeråd er også godt engageret i det. Ja. Og det, de taler meget om, det er jo, vi har jo en vigtig rolle i det her, fordi at har man ikke et godt ungeliv, hvad skulle fidusen så være at komme tilbage? Og derfor synes vi har en stor aktie i det her. Ja. Og det har vores politikere også en ret stor forståelse for, at udover at der er et godt foreningsliv i vores kommune, så skal vi også have noget, der bygger på det, eller er vi står ved siden af det. Ja. Og det synes vi har en rigtig god opbakning til at gøre. Fordi vi er jo en lille kommune, altså set med andre kommuner. Vi er jo 38.000 personer i kommunen, ikke også, der er fordelt på 86.000 hektar. 150 kilometer. Ja. Og vores største by, det er jo, den er på 6300 indbyggere. Ja. Det er vores største by. Er det der, I har hovedsæde også? Nej, vi har i Brovst. Den er jo en sammenlægning af 4 gamle kommuner, og vi Bro, Pandrup, Fjerdslev og Brovst. Og vi har vores hovedsæde i Brovst, men vi har 7 enheder. Vi har 7 matrikler ude i kommunen, hvor vi har klubber, og vi har et af dem kalder vi et ungehus. Det har vi en ambition om, vi har arbejdet på igennem et par år om at lave overliggeren lidt højere i huset, men vi er ikke helt i mål, det erkender vi, men vi arbejder på det lige nu, og så understøtter vi også i ungdomsskolen, vi har fået midler fra vores forvaltning til at sørge for, at de byer, der er lidt for langt væk i forhold til nogle af de her tilbud, de kan søge ungdomsskolen bestyrelse om at oprette puljeklubber. Og lige nu har vi 4 byer, som har en puljeklub, hvor de så søger ind til os, og det er alt fra, de søger fra 20.000 til 60.000 til at lave noget lokal forankring ude i kommunen. Ja. Og det eneste, de skal levere, det er en ramme, som ikke er betaling. Det er ikke sådan, de kan lege et forsamlingshus og sige, nu laver vi en klub der, men de skal have noget frivillighedskraft, der er med til at understøtte det her. Ja. Og vi har jo også sådan, at på et tidspunkt har vi haft en puljeklub i den ene del af kommunen, som blev så voldsomt stor. Jeg tror, at vi havde 120-30, der kom den her puljeklub. Ja. Og det kunne ikke sådan være i den der ramme mere, hvad vi formåede at løfte med økonomisk i forhold til de midler, vi fik. Så den taler vi om, den skal så overblive en ungdomsskoleklub, fordi et eller andet sted, så er den vokset. Den spiger fra et frø til at blive en fantastisk klub. En græsrodsklub, der bliver til en rigtig ungdomsklub. Ja, det kan man sige, og vi kan selvfølgelig noget andet, ikke noget bedre, men vi kan noget andet i samlingskraft mellem de andre klubber, fordi vi bruger hinanden rigtig meget, og det vi kan se i vores statistikker, vi bruger det her Felix-system, som vi er rigtig glade for, der kan vi se, at de unge, de kommer jo ikke i en klub hos os. Vi har forskellige klubaftener i forskellige byer, og de der går rundt imellem vores klubtilbud, så når vi taler med de unge, så siger de, at de er måske klub 4 der nu. Og det er simpelthen, fordi de kører mellem byerne. Hvordan kommer de rundt så? Jamen, nogle jeg bare lærer, at det offentlige transportmidler, de er så gode op for os, men det er ofte enten på knaller eller forældre, der kører den og har nogle samkøringsordner til det. Ja. Og vi forår eller næste skoleår, så vil vi lægge nogle flere aktiviteter ude i vores klubber. Ja. Det er ikke alle, vi har i klubberne, men det tror vi også, det kunne gøre noget for vores lokalmiljø i det her. Det lyder som et stærkt miljø i hvert fald, hvis man sådan der får rundt til flere klubber. Ja, det synes jeg også, det er, fordi vi kan jo se, at den statistik, vi lavede sidste år og indberettet, der havde vi over 1200 unge, der var tilmeldt vores klubber. Og det er faktisk meget, når vi har 2900 inden for vores målgruppe. Ja. I det her. Yeah. Og nogen kommer der måske en gang om ugen, nogen de kommer hver anden uge, men nogen de kommer også 4 dage om ugen. Så det er jo sådan et, det synes jeg, det er jo fedt, at det gør det. Men jeg synes, vi har op hos os, selvom vi har nogle rigtig stærke foreninger, så har vi også på det første godt samarbejde med dem, men vi har også godt taget de unge i kommunen. Yeah. Det er ret tydeligt, at vi har det. Altså, vi har hvert år, kan man sige, de sidste år, der har vi vokset i den procentandel, vi kan indfange de unge til tilbud. Det er også, hvis de har lyttet til deres behov og kommer med hold, som de efterspørger, så er det jo også nemmere at tiltrække dem, tænker jeg. Jamen, det er det ikke også, fordi at jeg synes, der er også noget af
Jeg synes, vi op hos os, at vi har været gode til at lytte til, hvad de unge vil, men vi har naturligvis ikke været gode nok. Jeg tænkte meget på, at vi var på netværksmødet omkring praksisfaglighed nu her, hvor vores oplægholder sagde, jamen skaber vi noget til, eller med de unge, ikke også? Og jeg synes faktisk, at vi er dygtige til det, men vi må også kigge ind og sige, at vi kunne være bedre, og det er noget af det, vi har sat på dagsordenen i ungdomsskolen. Og har lavet en plan for, hvordan vi kan blive endnu bedre til det her. Og lige nu, der står vi står og mangler en vidskoleleder, vi er ved at slå op nu her, og vi tænker på, at vi vil ikke arbejde videre den her proces, før vi ligesom er mål med det, ligesom at få et ekstra anker ind i det her. Det er jo super spændende, men jeg har stadigvæk et par ting fra jeres ret flotte udbud af ting, som jeg stusser over, som jeg ikke har set før. Bow Combat. Bow Combat, ja. Det er simpelthen et spil, hvor at du skyder med bue og pil. Ja. Og det er selvfølgelig sådan en pil, hvor der er en stor skumgummilut, og vi har i personalegruppen afprøvet på ret kort hold over på de der indsigtsmasker, vi har, og det holder. Men det er noget, de unge faktisk er rigtig optaget af, det her med at gøre noget sammen, det sociale liv, og lægge sådan nogle aktiviteter ud sammen med dem. Og det er sådan noget, vi enten gør i en skolegård, eller vi gør det ude i skoven, eller vi gør det ude i Slette Strand, ude i Klitplantagen, hvor vi kan trække de her ting med ud, og så gør det. Og så spiller de sådan hold gerne med 2x10 på sådan et hold. Og det er simpelthen klassisk Robin Hood og strategi og alle mulige regler, de også nogle gange selv opfinder, hvor man tænker, det her, det holder ikke det her, men det holder som rent. Og det er de dygtige til, synes jeg, at gøre. Men det er jo noget, vi herunder, da vi havde corona, ikke også, så lavede vi jo ikke rigtig lukket ned. Vi delte jo de her klasser op på klassetrin, og det kræver nogle ressourcer, så vi har også brug for ligesom, hvad kan vi gøre ekstra ind i det her? Og det var noget, der opstod der, og så fandt vi ud af, at det var faktisk ikke så dumt den der. I set med unge perspektiv. Ja. Så lyder det, som om I har Emil fra Lønneberg ansat til at dyrke et hold, der hedder Bushcraft og Grøn Sløjd. Ja, jeg ved ikke, om vi har Emil fra Lønneberg, men vi har i hvert fald 2 energiske personaler, der er rigtig glade for det. Vores friluftkoordinator og en af vores kajakinstruktører har været på kursus i det, og det er jo alt for selvfølgelig Grøn Sløjd, altså det her, hvor de skaber noget i naturen, og de spiser noget, og de laver simpelthen helt friluftkoncept omkring det her bus. Jeg har ikke selv været ude at se det endnu, men det lyder som, at de har nogle gode oplevelser med det, og det er jo også vigtigt. Og de får fabrikeret noget i det. Og vi har faktisk talt med vores Makerspace-afdeling, om de kunne kombinere, jeg ved godt, det er en helt anden boldgade, men kunne man kombinere, det er vi faktisk meget optaget af, kunne vi kombinere nogle af de ting, vi har i forhold til de personaleområder, vi har. Ja. Og det er også nogle af skolerne, som tænker, at vi har ikke det her ude som en aktivitet på skolen. Det er kun i vores fritidsafdeling. Eller vores skole ved, at de kan trække det over, hvis de har en lyst til det. Lige nu der har vi fået et helt nyt 10. klasses koncept op hos os. Og der er vi også blevet en aktiv medspiller i det, i forhold til at løse deres frilufthold og i løse deres, der er sådan... Når de har noget, som lige nu har vi undervist lidt i trivselstiltag derude, noget med parat til arbejdsmarkedet, laver vi en hold med det her, plus vi så også underviser i førstehjælp. De der førstehjælp, vi har med klæret undervisning. Så fra dag 1 af, så blev vi tænkt ind i det her nye 10. klasse koncept. Vi er ikke, det er 2 skoler, der har slået sig sammen om det, men vi er så en stor aktiv medspiller i det her. Ja. Fordi vi ligesom har rigtig mange muligheder, vi kan trække ind i det. Og der er en hemmelighed oppe også, der forsøger vi at lægge meget over på det her friluftsperspektiv, vi har. Fordi i 2018, der besluttede bestyrelsen op for os, at vi vil have en profil, der hedder, at vi var en ungdomsskole, Ung Jam, med en friluftprofil ind i det her i forhold til de opgaver. Og nogle gange, når vi for eksempel, der er klubråd, der kommer med nogle aktiviteter, så prøver vi at lægge det perspektiv i, fordi vi er, hvor vi er rent. Vi har en kommune, der ligger i et smørhul. Hvordan kan vi bedst muligt bruge den? Det kan ikke bruges til alt, men vi har sådan en forpligtelse, der går på, at kan vi tænke det ind i det? Nogle gange kan vi, nogle gange kan det ikke, men det betyder faktisk rigtig meget for os at tænke vores lokalmiljø ind i det her, og vores natur ind i det her. Så vi bruger faktisk hele Jammerbugt Kommune, og det er faktisk det, der er mål med det, fordi at også konstaterer, at
der er mange unge, der bor lokalt. De er ikke skarpe nok på, hvad de har i baghaven. Og for år tilbage, så tror jeg, at ungdomsskolen var god til at tage ud af kommunen for at få nogle oplevelser. Nu bruger vi meget ind i kommunen, fordi vi har konstateret, at sådan en kystlinje, vi har fra Torup Strand til Blokhus, rummer mange ting, og den anden plus Tranum Skov og Forsdalen Naturcenter. Også, vi bruger det alt sammen, når vi kan. Og det virker, kan vi se. Og det kan vi også høre, når vi samarbejder med, og det kan være alt fra Schweizer til DGI, som siger, at de kan godt mærke, at de unge, og det er ikke kun vores fortjeneste, det er jo helt foreningslivets også fortjeneste, der siger, at vi kan godt mærke, at de unge, de er meget bevidste om det lokalmiljø, det er. Og igen tror jeg på, at det er noget af det, der gør, at når de står ude i fremtiden, så tænker det, at vi havde faktisk noget, der hvor vi kom fra, og måske kunne vi sætte det i spil senere i livet. Så. Det lyder som om, I har en god helhedsplan deroppe i hvert fald. Ja, og vi forsøger i hvert fald at have den, og den lægger vi også ind i de her skoleudviklingsplaner, alle skal lave. Så vi lægger også vores perspektiv i forhold til det ind i de der målsætninger, der er for kommunens skoler i det her. Og jeg tror også, det er derfor, at vi har et godt samarbejde ude på alle skoler i dag. Ungdomsskolen har lige nu 6 medarbejdere på fuld tid, som laver nok 80% af deres arbejde inde i folkeskolerne i dag. Yeah. Så det betyder faktisk, at vi har et godt anker og også er kendt ind i det her. Og man kan sige, at vi har i Jammerbugt, der har vi 10 fuldtidsmedarbejdere, og der har 25 sådan timeløns, alt fra 6 til 30 timer, sådan lidt blandet landhandel. Og den forsøger vi at sætte i spil i det her. Ikke sagt sådan, at skolerne har en forståelse af, at det er ikke vores opgave at løse deres opgave. Men det er vores opgave at være med til at understøtte det, og være med til at samarbejde omkring. Og det er de meget interesseret i, også fordi, at for år tilbage, der oplever jeg, ikke bare i Jammerbugt Kommune, det der med, at nu kommer I som ungdomsskole, og det nogle gange er det lidt for nemt. Nej, det er det ikke, fordi vi skal tænke, at vi er et samlet skolevæsen i det her. Det er i hvert fald det, vi ser, den måde, vi kigger ind i som ungdomsskole, at vi skal ikke snakke folkeskolerne i enkelt. Vi er et samlet skolevæsen, og hvordan løser vi bedst de opgaver i forhold til de unge. Og jeg tror også, igen, det er derfor, vi er tit tænkt ind så mange omkring, nu har der været noget møder med det politiske omkring vores demokratiindsats, og der har været i forhold til budgettet her i år, at de vil spare lidt på det, men da de egentlig fandt ud af, hvad de fik for de her penge, og 100.000, de smed ekstra i det her, så tror jeg faktisk, der var en forståelse for, at de får faktisk rigtig mange opgaver løst i det her. Ja. Og nogle gange, så tror jeg også, at vi som ungdomsskole, i hvert fald vi hos os, skal tænke, vi skal også huske lige at fortælle, hvad vi laver. Fordi at i stedet for, så sker det bare. Vi gør det bare. Men der er faktisk en grund til, at vi gør det. Ja. Så det er rigtig, rigtig dejligt. Det var måske det sidste, vi lige kan nå at få med i dag, men det var også super inspirerende for andre at høre på, og der var nogle gode idéer. Men derfor tænker jeg også, som vi er gode til i forhold til ungdomsskolen, det der med at ligesom tage fat i hinanden en gang, man hører. Fordi jeg tænker også, når vi har været ude nu, at som alle ved i forhold til det her med, at vi var her i en kommune, der var så heldige at få, vi ansøgte og fik 6,4 millioner i Bildungsfond til vores Makerspace. Og vi har jo på nuværende tidspunkt lavet nogle aftale med, at den her lastbil, vi har indrettet, den skal ud og besøge nogle ungdomsskoler, men der vil jeg gerne opfordre dem. Jeg ved godt, der er nogen, der måske er en anden vej end os i Makerspace eller FabLab, eller hvad de har gået ind i. Men jeg har i hvert fald sådan fra vores regi, så vil vi gerne ud af samarbejde og blive dygtigere sammen med andre i forhold til det. Så det er i hvert fald en opfordring. Så den tager jeg lige op. Jeg repeterer lige, at man er velkommen til at få besøg af jeres Makerspace lastbil i andre ungdomsskoler. Det er det, du siger, ikke også? Det er, og de er også velkommen til at komme op og se det, fordi vi har fået det forankret ud på alle skoler ude i vores kommuner, og det er jo faktisk en god ballast for, at vi kan få klædt vores unge på til teknologisk idé. Og vi tænker det også ind i praksisfagligheden her. Lad det være en opfordring herfra, og så vil jeg gerne sige tusind tak, fordi vi måtte ringe op til jer. Super inspirerende, super interessant, super gode idéer. Jamen velbekomme, og rigtig god dag. Jamen i lige måde. Rundt om landets ungdomsskoler er produceret af Ungdomsskoleforeningen.